publikum, drenge og piger. Nå, så vi rapper nu. Rapper vi? Vis dem, hvem du virkelig er. Notorious G.R.I.S. Af for den. Der mener så pyt da. Hvad så, jeg Pelle Gris? PD mellem venner, LG. Lad mig sige, hvordan det her ender. Jeg var kendt længe før du var en knægt. Siden 1935 har jeg fået respekt. Jeg er et hit, jeg er super legit. Folk vil have et billede med mig, det går simpelthen for vidt. Dig bliver du genkendt, når du går omkring. Du har høje tanker, men kan ingenting. Jeg er lige, hvor jeg skal være, jeg er her fra først til sidst. Dit hold er til grin, dit hold er en vits. Nu har jeg sagt det, jeg gerne ville sige. Vores battle er slut nu, det er forbi.